I min online masterclass, der skal du lære, hvordan man skaber forandringer med adfærdsdesign. Masterclassen består af mere end 20 videoer, hvor jeg tager dig igennem alle kernekoncepterne af adfærdsdesign, og vi skal både se på teori, metode og en masse praktiske eksempler. Udover alle lektionsvideoerne, så er der også planlagt 4 live-sessioner, hvor du kan stille spørgsmål til mig, og jeg her vil give min bedste svar på alle jeres udfordringer, hvad angår at skabe forandringer. Og det slutter faktisk ikke engang her, det er en ren tv-shop-reklame det her, fordi der er også quizzer, præmier, øvelser, cases og alle mulige ting for at holde dig vågen undervejs. Vi skal jo vidt omkring. Vi skal i hvert fald i zoologisk have, til et jobcenter, hjem til mit barndomshjem i Vandløs, og faktisk måske også ud at rejse en smule. Og ikke nok med det, du får også 2 bonusmoduler. Det første, det handler om at træffe bedre beslutninger både derhjemme og på arbejde. Det optog vi i en luksusvilla i Hellerup. Og nu er vi lige blevet færdige med det andet bonusmodul, som handler om, hvordan man bryder vaner. Og det er vi altså optaget ind i den her camper. Det er en lang historie. Lige her på siden, der finder du al information om forløbet, og der er også en mailadresse, du kan skrive til, hvis du har nogle spørgsmål, som ikke bliver besvaret her. Jeg håber virkelig at se dig på masterclassen.